Jeg siger hej fra Banlong Bua Dambun Samprao Udon Thani, Thailand. Jeg starter lige op med at vise en ordentlig gang total idiot her. Prøv at se en nar. På den måde forstået, han står og brænder våd i græs af. Og blade alt muligt, som rent faktisk bare kan graves ned og blive til jord igen. Sådan en total idiot, mand. Al hans røg her, det ryger lige ind over vores ellers lækre eftermiddag solnedgang her i Banlong Bua. Sådan en mand, ikke? Han skulle simpelthen bare have sådan en lige på side af hovedet på fuld skrald. Og så skulle han bare have at vide, det gør du aldrig nogensinde mere i en stor kolbøt. Det kan simpelthen blive så gal over sådan noget. Når man kører rundt på sin motorcykel, eller sin knallert, eller sin cykel her i landsbyen, og så en mand, der er 300 hus i den landsby, jeg bor i her. 300 hus. Og cirka halvdelen af dem, de burde jo være generet af det her nu. Altså, det er de jo også. Men Thaya, de er ligeglade. Og så sker der jo ikke noget. Ingen siger noget. Ingen tænker over, at det her det er ikke inde i deres signer. Det er ikke inde i deres signeringsfelt. Der skal meget mere til, før de bliver signeret. Og jeg tænker, det går nok. Det er sådan lidt lige meget. Men i vores verden, og i hvert fald i min verden, når man kommer kørende, man får jo nærmest sådan ildebefindende. Når man kører ind i sådan en duns og røg her, det er pisse irriterende. Ellers så prøv lige at se her engang. En fuldstændig lækker himmel. Man skulle næsten tro, man var på Ravaje eller nede ved Naiharen. Men det er vi ikke. Vi er ved Rismarkeholm. Lige nøjagtigt her i Udorne, hvor det er fyldt op med kreaturer og en sø. Og... hvad er det, Maja? Hvad er det, hvad? Ah, okay. Kammerer. Ja, et video så. Hej Kav, du er en... Viu, så er så engang. Så har vi nogle af de her halvstore køer i vores landsby. Prøv lige at gå hen og se til dem. Vi kan jo ikke ske noget ved at gå hen og snakke lidt med et par køer. Og det er så dejligt naturligt at komme ud og snakke med noget kreatur. Sådan det hele ligger af bygninger, beton og biler og ros og... sådan nogle køer her, det er sådan noget helt tæt på jorden. Kogab. Burnøj. Ah, det er køer med dig, der er. Bare et video, nej. Den tror jeg ikke. Nå? Nej. Åh, jeg er nej med mand. Du er mand, luk nej. Tag. Hun siger, at jeg skal passe på med den, der står der, fordi den er bekymret for sit... sin lille unge, ja, det er der ikke noget at sige til. Det er vi alle sammen, når vi har små unger. Ellers en stor størrelse af de her lækre, store dyr. Og så har vi lige en anden slags. Det står hernede i vandkanten. Det er jo vandbøfler, hvor de andre er køer. Og den vil gerne op og snakke, kan vi se. Det er jo helt fantastisk. Og de æder jo stadig kun bare noget græs. Men de her vandbøfler, de er jo meget forskellige fra de her køer. Fordi de her køer her, de har jo en helt anden måde i opbygningen. Altså, på en måde forstået, at en bøffel her, den kan gå ud i solen ligesom en elefant. Den er jo meget, meget tyk hudet. Den er rigtig tyk hudet og kan være ude i solen faktisk hele dagen, uden nogen problemer. Hvor en ko, hvis I kan huske, I nogensinde har set det på støvler, eller på sko, der er lavet af læder, så er det jo sådan en helt tynd hud, de har, hvor ruskinden det er bagsiden, og skinnen det er forsiden. Og det gør jo, at de her køerne vil blive rigtig varme, så kræver de i læg. Men vandbøflerne, de bliver bare stående. De kan stå i solen i lang tid, fordi deres hud er simpelthen så tyk, at de generer dem ikke. Så der er stor forskel på
hvad skal vi kalde det, opbygningen af en ko og en vandbøffel på, på huden. De spiser noget af det samme. Kuaiga bruger kende, ja, papet, de jo gerne mig. Mig med bandhaar. Kende dig. Kende dig, Mjøndanmort. Som han siger her, de spiser samme slags græs. Lave nøre manden, eller mønne nøre bruger løben. Mjøndan. Man lærer en kur af nit. Lidt længe. Lad godt han siger, at det er kød, hvis man spiser. Hvis man slagter sådan en fætter her, og spiser den, så er det faktisk samme slags kød, som der er på dem herovre. Den er en, han siger, at de er en lille smule mere harsk i smagen. Men det kan krydderiet nok godt gøre noget ved. Her bagved har vi jo en lækker rismark, og så har vi hele sky, eller det er jo ikke skyer. Kring bunden er fra Manilon og Agat. Dadlon. Det her på thailandsk hedder Dadlon. Altså det har været solvarmt. Det vil sige, solen har bare stået og stået ned i stråler. Så hedder det på thai Dadlon. Hvis det er sådan, man har en dag, hvor det er meget sådan fugt varme, så hedder det Lon Op Au. Det var nede, men det er op af, nej, men låndag. Se mig, pige. Se mig, men med det er med i mange gange. Og det gør der en lille forskel på. Vi skal lige hen og kigge her, fordi at, man skal som kvægepasser passe på, at de ikke render ned i folks rismarker, som også er under udvikling her i rismarken. Vi kan se, hun var lige nede og hente begge vandbøfler. De er jo rådt ind i en rismark, fordi risstråen, de jo, smager jo godt, de er jo helt søde i smagen. Så dem vil både køre og bøfler gerne have fingre i. Men den går ikke. Så vakler det bøder, hvis ens kreatur, de render ned og æder en rismark. Det er et problem. Det duer ikke. Så skal man lige passe lidt på. Det er et lækkert område, det her. Sådan en ren naturmæssig. Prøv lige at se himlen igen der. Det er simpelthen bare skønt. Og så er de her store dejlige dyr. Nå, men jeg vil prøve at se, om jeg kan komme lidt videre. Kom på mig, kap. Hvad går ned? Jeg smutter, og jeg siger til ham, at tak fordi jeg lige må kigge med her, og så vil jeg gå videre hen til et eller andet, som vi kan finde. Måske skal jeg tage jer med en tur op igennem landsbyen på motorcykel. Jeg vil ellers have haft jer med hen til den lokale købmand, for at se, hvad køber tegn er egentlig. Indtil her om aftenen. Det er sagkøjme simpelt i hvert fald. Det er lige at få den grine, men så købmanden har lukket på et eller andet årsag. Jeg ved ikke, om det er hver onsdag, han har lukket, eller der er et eller andet, han er blevet optaget af. Men han er i hvert fald lukket, så jeg valgte at køre ned til Nongbuer Søen her. Og give et eftermiddags vejrudsigt fra Nongbuer Søen. Vi har i vores landsby her, og så de enkelte rismarker, der er nede i enden af landsbyen her, lige før søen. Det er de rismarker, vi ser her, så var det jo det stykke herovre, hvor vi havde ham af gurkeavleren. Han nåede jo så at få omplantet hele pisset til ris, og det er det her, vi ser her. Det har han sgu været heldig med. Jeg tror sgu, risen lige giver mere end hans gurker. Selvom så hans gurker, de gav jo også rimelig godt. De er pæne, de her ris her, faktisk. Og så står de i vand til knæerne. Ingen ukrudt overhovedet er der ved bunden der. Men det er der ved dem deroppe. Der er ukrudt. Det kan man se, det halve af det er ukrudt. Og det gør altså en risplant. Den giver ikke nær det i ris, som en risplant, der ingen ukrudt har omkring sig. Nu kører jeg altså. Så nu ryger vi med op igennem landsbyen. Stille og roligt. Fortsætter herfra. Så jeg kan holde et billede, hvor vi ser himlen sådan.
Det er jo klart, at når du får så meget lys ind i kameraet her, så vil den jo lave billedet mørk og lys. Nu fokuserer den jo på husene og laver himlen. Det er ens. Den burde jo kunne lave sådan, at du både har himlens farve og landsbyens farve. Det kan jeg altså ikke finde ud af, fordi lys, altså lux, portionen er simpelthen så høj. Her har købt man det, man kalder landsbyens dagligvarer. Købt man. Og der er altså noget i dag. Nu er det kamp. Og så har vi... Og så er det kamp. Så har vi jo nogle mennesker her, der... Nogle børn her, der leger, og... Det er jo dejligt at se. Her har vi den lokale autopoli. Og her har vi også den lokale minikøbmand, men der er ikke noget dagligvarer. Og se, her har vi landsbyen Samlingshus. Uden landsbyens landsbyformand er til stede. Og her har vi en af gaderne op igennem landsbyen. Hvor folk de jo, som vi set tidligere, bare brænder deres lort af ude foran deres hus. De skulle simpelthen have en plads på side af hovedet på fuld skrald, fordi der kommer jo en vogn to gange om ugen og henter skrald. Så hvorfor fanden ikke bare samle det sammen? Og så smide det med skraldebilen i stedet for at stå og brænde af. Og det er for rent. Det lugter af helvede til, når de brænder deres plastik og deres affald og deres lort af. Og bare sætter testet til det. Burde skamme sig. Helt vildt. Sådan er det her i Thailand, i sådan en landsby, jeg bor i. Der gør folk bare, som det passer. De er fuldstændig pisse ligeglade. Men det er jo ikke ens betydende med os, der kommer fra Europa, skal være pisse ligeglade. Vi har jo da muligheden for at vise dem den standard, vi kommer fra. Og så håb på, at de tager noget af det til sig, som er vores standard. Det er ikke sikkert, at de gør, men det kan jo være. Man kan håbe, og så kan man ikke rigtig gøre andet. Men ellers så rende der høns rundt, sådan næsten overalt. Prøv at se lige ude foran mig igen her. Total idiot. Jeg kan bare ikke snuppe det. Jo, jeg var sgu lige glad med det. Hvis du er inde midt i en landsby, eller hvis du er inde midt i et parkareal, eller det var inde et sted, hvor der ikke er nogen beboere. Prøv at se bare det der smulder. Det kan man godt se, der er en masse sort smulder i luften. Det drætter jo ned i andre folks haver og sådan noget, og de er pisse ligeglade. Nu står jeg ude ved hovedvejen her, og som jeg har sagt før, jeg er ikke vild med at filme. Når jeg ligger og kører ude på hovedvejen, nede i landsbyen er lige mig, fordi der er alle folk med på, at så var det kap. Nede i landsbyen, der kører alle folk stille og roligt. Der er ikke noget pisse trafik og sådan. Så derfor vil jeg sige, kan I nu fortsat have en god onsdag aften her i Thailand, og en god onsdag eftermiddag i Danmark. Og så kommer vi tilbage. Lige så snart der er noget, der skal filmes og fortælles og oversættes. Og indtil da, så må I hygge jer. Og så ses vi. Og glem nu ikke. Konen, hun er guld værd. Pas nu godt på hende. Og så ses vi. Og tak fordi I kigger med. Hej.